20-årige Lise Kamstrup Christensen fra Ringkøbing er blandt de allerførste, der i dag fik studenterhuen på. Og hun må være det, man kan kalde den helt perfekte student. På eksamensbeviset står nemlig intet mindre end 26 12-taller. Forventningerne var høje, og der var nervøsitet lige til det sidste. Lise Kamstrup Christensen gjorde rent bord til sidste afgørende eksamen i mundtlig matematik. Det blev så endnu en topkarakter. Og altså i alt 26 12-taller på eksamensbeviset. Ifølge den nyudklikkede student fra Ringkøbing Gymnasie, har de mange 12-taller krævet hårdt arbejde. Jeg læser meget grundigt op i hvert fald, og så ved jeg ikke, jeg er bare god til at huske nogle af de ting, jeg skal op i. Altså. Fremtidsdrømmen er at læse International Business på CBS i København. Hvis der er nogen, der kan stikke Lise Kamstrup Christensens gennemsnit på 11,8, så hører vi gerne fra dem, der har et bud. Skriv til os via vores hjemmeside nyhedernetv2.dk. Vi vil også gerne høre om dem, der muligvis var udsat for en eksamen, der af den ene eller anden grund gik galt eller gik knap så godt. Det er samme adresse.